1. Velkommen tilbage igen til en ny video. Vi har spillet Burde det ikke være 221 serier nye, vi har? 202, fordi der også er andre. Og hvordan skal vi så regne ud, hvor meget vi har? Du har 25, Sepp har 176. Oscar han har 26, og jeg har 177. Ja. Okay. Det er bare... Ja, det var for det overstået. 12, start lige med 12. Hvem er jeg starter? Jeg starter. Og hvor langt må du gå ned? Til 176. Stand. Nice. Okay, hvor meget har jeg så nu? Så har jeg 36 nu. Har jeg ikke? Nej, 38. Jo. Så lidt 25. Skal du ikke bare på 50? Jo. Der er 12 igen. Ja. Og så dobler du bare, hvis det går galt. Stand. Please. Ja. Ja, mand. Okay. Hvor meget har jeg så? Har jeg så lige præcis 50 nu? Ja. Nej, jo, der har jeg. Så bare gå ind i et slot. Gå ind i det der billige Golden Lake slot. Ja. Det er en dum beslutning, jeg træffer mig, kan jeg allerede mærke i mine også. Jeg kan ikke... det... Koster det ikke 50 yen herinde? Jo. Og det passer 176 tilbage. Okay. 4 skatters. Venstre op. Jeg bliver ved med venstre op. Der var der. Men vent, 15 spændes det der mere end hvad vi plejer, det ikke? Man plejer kun for 10 her. Og de 5 der røg spændes, de er jo så væk. Der røg de. Ja, lige præcis. Oh my god. 12 til gengæld, det er okay godt. Okay. Chiller fandme meget lige nu. Ja, mand. Det var den her, jeg hesitated med at tage. Yes, mand. Kom nu lidt. Bare lige en mere på de 4 spændes, så kunne det være lækkert. En mere for daddy. En mere. Okay, nu er vi rimelig køgt. Fordi nu skal vi have 4 på 10 spændes. Okay, trompeter. Kom nu. Ja, det er jo profit nu. Allerede nu. Og 2 tiere. Oh my god. Hvad er det om? Holy shit. Prøv at være trompeterne i 10x. Jeg tror også, det her spil Hvor der meget også betalte virkelig. du den der? Nu kan jeg så ikke tage den her, fordi nu der er høj RTP. Den er allerede profit her. Oh my god. Bare en mere på 7 spændes. Ja. Okay. Det var fandme close. Men jeg tror bare, vi skal tage pengene fra den her 3x'er nu. Ja. Umuligt bare mig 10x, det tror jeg sgu ikke. Fine penge. Det er sgu da mega godt det her. Det er fint. Så nu har jeg 133 at gamble for. Er vi enige om det? Okay. Så 30 ind på blackjack. Jeg har ingen som jeg simpelthen til næsten jeg får bare en træt. Hvem er det, der hører et eller andet om bag baggrunden? 30, kom. Mig. Giv mig lige 2 sekunder, jeg skal lige have min... Fucking... Tænd mig. Og du ved, jeg giver dig måde, hvis jeg får live, du kan få det så. Ja, man. 60. 63. 60. Jeg har kørt 30 igen. Bare alle sammen, så Nej, nemt, bedst. hvad vi kan. I'm just... Bare har du lige nu, skal. Okay. Okay, hvor meget har jeg så nu? Jeg havde 133, så vandt jeg 30. Så havde jeg 166, og så vandt jeg lige 60. 166 plus 60. 25 ind, og så... 379. Nu 166 plus 60. Så er jeg på 226 nu. Kan det passe 226 minus 399? Ja, 223. Okay, så læg 23 ind. Ja. Hvor meget lidt igen? 22.
Hvor meget putter vi lige ind der? 22? Altså. Fedt. Nice. Okay, hvad lagde du? Prøv lige at vente. Vi lagde 22 ind før, så nu er jeg på... Hvor meget er jeg oppe? Ja. 442 minus Ikke lige nu. Hvem er 176. os andre? Jeg er på 246 Ikke lige nu. kroner. Hvordan det, bro? 25, Arthur. det er så skørt. Arthur lægger 46 kroner ind, og så trækker jeg ud, hvis jeg rammer den. 46 kroner. Ja, så læg 46 ind. Ikke helt meget. Der er jo ikke så meget at forberede igen. Men altså, Ikke så meget igen. Dobbelt. Dagen er også ved at være over, så det nærmer sig, at det er ved. Det er forberedt nu, så er det måske en Fedt. god idé at få den. Ja! ja. Kom nu lidt! Hvor meget er jeg så op nu? Så har jeg 246 plus 46. Så er jeg på... Jeg er 200... Jeg er på 2... Er jeg ikke på 292? 93. Jeg er 293. Læg 50. Læg 50. Hvad skal vi bonus? Nej, 50. Oh my god. Det er skørt, det der. Bare stand den. What the Plus fuck 50. Nu er jeg er på 342 kroner. Læg 42 ind, og så er det over. Så hvis jeg får den her, så er det over. Altså, man på 10'er hver gang. Hit. Oh. Ja! Yeah! Ud. Træk ud. Jeg tjente lige 400 Hvor kroner meget er der. det så i profit?